Godmorgen og velkommen til nyhederne her i dag fredag den... Godmorgen, Konrad. Godmorgen, Greta. Her i dag fredag den 28. januar. Vi skal snakke lidt om, hvad der kommer til at ske i løbet af i dag. Kan du fortælle, hvad det er? Det kan du tro, Konrad. Det er lidt at høre, Greta. Når der er børnene kommer hjem fra skole i dag, Konrad, så sker der det, at så er der en livestream på Mixes kanal. Det har jeg også hørt. 15.00. Mm-hmm. Og det bliver en mega vild livestream, så det burde børnene jo følge med i, selvfølgelig, Konrad. Det er nemlig klokken 15.00, og det foregår på Mixes kanal, som det altså... Det gør det. Jeg har været ude at snakke med Mixe. Har du været ude at snakke med Mixe, og han fortæller, at han regner med at ramme de 10.000, er det ikke rigtigt? Det er nemlig rigtigt, Konrad. Det er godt at høre. Og udover at det selvfølgelig kommer til at ske, og at det bliver en ret spændende event, for de sidder og spiller ind på Pet Simulator, så kommer vi altså også til senere på dagen at se aftenshowet. Lige præcis, Konrad. Og hvad er det for en special, der er lige der? Den special, der er lige der, det er 10.000 subscribers special på Mr. Lamebs kanal, Konrad. Det er lige præcis det. Vi har ramt 10.000 subscribers over på Mr. Lamebs kanal, og det betyder, at jeg hører allerede nu... Du er da møg irriterende, men jeg hører allerede nu, at der kommer til at være en special sang fra selveste Hacker Hans. Nej. Det er rigtigt. Jeg har hørt det. Hacker Hans lever lidt skjult, fordi hacking er ulovligt. Men han dukker altså op i aftenshowet. Det er ret spændende at se, hvad det er for noget. Ja, det er ret spændende. Det gør de altså alle sammen se. Som det næste hører jeg der over på Mr. Lamebs kanal. Der er jo en livestream på næste lørdag. Den livestream er der en giveaway på en huge festive cat inden fra Pet Simulator, som altså er et Roblox-spil. Det er nemlig vildt. Du er nødt til at holde op med at forstyrre mig. Men det er ret belastende. Du er belastende, Konrad. Det er dig, der er belastende, Greta, men det lader vi se, når man kommenterer i kommentarfeltet, hvem der er mest belastende. Tak skal I have allerede. Det, der kommer til at ske, det er, at der bliver ikke bare givet en huge festive... Kan du lige sidde stille? Jamen, Konrad, det er svært. Jeg glemte at redde mit hår i morges. Det kan man godt se. Udover at der bliver givet en huge festive cat væk, så er der altså faktisk to huge festive cat. Det er endnu ikke bekræftet af Mr. Lamebs, som holder kortene ret tæt på kroppen, men det er pålidelige kilder, der siger det ude i byen. To huge festive cats giver han altså væk. Det, ja. Vildt, og der er to måder, man kan få... Der er to måder, man kan få de her huge festive cats på, og man kan altså også, hvis man er ret heldig, have muligheden for at vinde begge. Men det, der sker, det er, at sidste gang i hans livestream, der havde han altså en huge festive cat, som han gav væk til en tilfældig fra livechatten. Det gør han også den her gang. Det er allerede bekræftet. Det, der ikke er bekræftet endnu, det er, at han altså giver endnu en huge festive cat væk til en af dem, der har købt en limited lame t-shirt fra hans Roblox-gruppe. Er det en græs, han må få? Man må ikke få den. Den er altså limited. Det er noget, man skal ind og købe, men det er kun dem, der har købt den, der har mulighed for at vinde en huge festive cat. Og dem er der jo ikke lige så mange af, som der er på selve live-chatten. Nej. Og du er super uduelig til Roblox-spillet, så jeg tænker ikke, du har mulighed for at vinde nogen af delene. Vi skal nu over til vejrudsigten, fordi i løbet af dag, der bliver der altså mellem 5 og 8 grader, og det bliver altså lettere at skyde, så I kommer altså til at opleve en del sol og ikke lige så meget vind, som I oplevede i går. Det var alt for nyhederne i dag. Har du mere at tilføje? Nej, det har jeg ikke. Det er super, vi kan heller ikke lide at høre på dig. Kan I have en rigtig god dag derude? Husk at få spist en god portion morgenmad. Hej hej. Hej hej.